Action. Hej. Er I glade? Entusiasme, det kan jeg godt lide. Ja, det er da bedre end at stå udenfor. Nu har jeg viklet mig ind i noget her. Ja. Student. Hej, Odense. Det er dejligt at være her. Og nu tænker I, det siger du hver gang du er ude og optræde. Ja. Det gør jeg. Det er ikke altid, jeg mener det. Fanø, det mener jeg ikke. Jeg hader den ø. Man går, det er en underlig ø. Den er ond. Hold jer væk fra den. Det er så, hvis man vil til Fanø og går ind og siger, at jeg skal have en billet, så får du en returbillet med det samme. Det er ikke løgn. Jeg gik her til, at jeg skal til Fanø. Her er en returbillet. Jamen, vi skal bare lige det. Nej, du vil hjem igen. Tro mig. Og det er rigtigt til underlig ø. Man kommer derhen, og det virker som, alle kender hinanden. Og det er egentlig ikke så underligt, når man tænker på, at de alle sammen er i familie. Men det er rigtigt. Det er som, man står sådan, ja, derhen der står min kusine, og min fætter, og min tante, og så min onkel med hendes nye kæreste. Ja, min niece. Jamen, Fanø, det er øen, hvor at incest, det er bare et andet ord for kærlighed. Så det er... Jeg behøver ikke at sige, at jeg havde en dårlig oplevelse på Fanø, vel? Den skulle lige... lidt, det må du ikke. Fantastisk. Men det er dejligt at være her. Kørt med DSB, det er altid en oplevelse. Så hele dag, så kommer lige pludselig den der tone, højtaleren er det vel, og så siger der stewarden, siger, ja, det er altså mig, der skal ud og dele lidt guf ud til jer alle sammen, og jeg har ventet længselsfuldt på dette øjeblik. Jeg vil ikke vide, hvad han gør bag den vogn. Det er ikke... Men det er fantastisk. Jeg kiggede, de havde en sikkerhedsbrochure. Man så kiggede i, og så var der et punkt, som jeg ikke så var glad for. Der stod, der opstår brand. Det er meget ærgerligt ordvalg. Man kunne have sagt, der kan opstå brand. Måske opstår der brand. Nej, men hvad vil jeg sige, der opstår brand. Det kommer til at ske, bare vent. Og så kigger man på, nå, der opstår brand. Hvad skal jeg gøre? Sluk branden. Tak, DSB. Nu er jeg meget tryg. Men det er dejligt at komme rundt til alle mulige steder og optræde. Det eneste sted, jeg aldrig optrådt, det er Bornholm. Jeg elsker Bornholm. Har I været på Bornholm? Fantastisk sted. Det er fedt at tage på ferie på Bornholm, fordi det er sådan lidt ligesom at tage til udlandet, kombineret med glæden af, at du ikke behøver at veksle penge. Det er fantastisk. Men det er også sådan, fordi det er jo meget sådan ø-samfund. Det kender I godt på Fyn, I er lidt større. Men det er det der med, der sker ikke så meget. Det er fair at sige på Bornholm, der sker ikke en skid. Og det kan man godt se i deres aviser. Der var en avis, der stod der en af de store annoncer, det var, der er en, der havde mistet sin hund. Og så synes det var så smukt, der var vedkommende, der skrev det der, min hund hedder Bonnie, og jeg er blevet væk, og jeg kan ikke... Og så vælger jeg lige at skrive til sidst, hvis du har set den, eller eventuelt skudt den, ring venligst. Jeg kan godt lide den person, som der ser en fremmed hund, og tænker, det er ikke min hund. Og så stadigvæk har han også nok til at ringe og sige, jeg har skudt din hund. Kom og rydde op efter dig, jeg sender en regning. Så det er jo... Det er en underlig ø. Der var også en, han skrev, at hans papegøje var blevet væk. Og jeg tænkte, nej, ja, det er fair nok. Ja, det var i august. Jeg var derovre i december. Optimist. Det kunne godt være, den var i nærheden. Jeg giver det lige et par måneder. Det var verdens dårligste bornholmske accent egentlig, det der. Jeg giver det lige et par måneder. Det var godt. Men det er fantastisk, at man rejser hen, så tager man færgen, og det er jo altid en oplevelse. Så de har ombord på færgen, der er sådan, hvis der sker noget ombord, så vil det blive advaret med 7 korte og 1 lang tone. Hvorfor så langt? Ej, men hvis der er noget galt, så er det sådan lidt bip, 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 bip. Hold nu brændt. Ej, hvor kom jeg til? Forfra, bip, bip. Fuck, vi forlader skibet. Og så er besætningen væk. Jeg ved, det kan være, det var det, der skete nede i Italien. Med det der skib, der væltede. Eller gik på grund. Det er meget sjældent, et skib vælter bare. Det Titanic havde en helt anden film, hvis det var det, der skete, ikke? I'm the king of the world! Okay. Kender I gæstebøger? Jeg var et sted, der sagde sådan, kender I gæstebøger? Så jeg sagde, hvad er det? Altså, det er noget, hvor gæster skriver i. Nå! Jeg synes bare, det er gået for langt. Gæstebøger, de er overalt. Førhen, der var det kroer og hoteller og sådan nogle steder, hvor man tænkte sådan, jeg kan ikke lide din mad. Tak. Og så kunne man gå. Nu er det alle mulige steder. Jeg opdagede et sted på et bordels hjemmeside. I skal ikke spørge, hvorfor jeg var inde på den hjemmeside. Det er research. Og der var en gæstebog, hvor folk så kunne skrive. Det er et fantastisk sted. Bare kom herned.
Det er fandme hyggeligt. Og der var en gut, jeg synes, det var ubehageligt, han skrev, fordi han brugte det også sådan, ligesom til at reklamere. Han sagde, det er helt fantastisk. Prøv Kristel, hun er fandme lækker. Det er klart ikke sidste gang, jeg kommer her. Hvad skal det betyde? Var den ikke fin nok for jer? Det ved jeg ikke engang, hvad det skulle betyde. Tænk så, hvis andre begynder at gøre brug af det. Sådan en indbrudstyve. Lavede deres egen gæstbør. Ja, det gamle ægtepar nede på Hovedvejen. De går ret dårligt. Kig forbi. Det er fandme nemt sted. Jeg så bare, at der var sket hjemmerøveri den anden dag, og læste artiklen, og det var helt fantastisk at læse. Jeg er selvfølgelig sørgeligt, det er ærgerligt, ikke? Men der stod, 20'erne havde bundet den gamle dame til en standerlampe. Jeg er meget optimistisk, ikke? Altså, hvem er det, der går i panik til? Hjælp, jeg er fanget, hvad skal jeg gøre? Nå, jeg kan gå. Det er rigtigt, det er bare så, jeg Så længere ned i artiklen, så var der politimand, der havde udtalt, ja, hun blev jo truet på en meget ubehagelig måde. Jeg ved ikke med jer, jeg har aldrig blevet truet på en behagelig måde. Der er nogen, der kommer ind til mig og siger, ved du hvad, hvis ikke du giver mig alle dine penge, så klipper jeg simpelthen dine fingre af og giver dig en krammer. Det er aldrig sket for mig. Ja. Hvad skal vi ellers snakke om? Jeg har så mange forskellige. Nå, jeg er jubilæum. Det er 40. gang, jeg nogensinde optræder. Og det fede ved at kaste med konfetti, det er, hvis man har været et sted, så er der nogen, der tænker, det gjorde han også sidst. Og der sidder også mange, der tænker, hvad fanden foregår der? Og jeg har ikke tænkt mig at forklare det den her gang. Så I kan bare sidde og sige, måske kommer han den anden gang. Men jeg optrådte 40 gange, og jeg er glad for det, fordi jeg ved ikke, hvad fanden jeg ellers skulle lave, hvis jeg ikke skulle være stand-up-komiker og lave det her. Jeg kunne ikke blive soldat. Det her er ikke en dræbermaskine. Det er ikke det her, der indbyder. Altså, hvis fjenden så mig, så ville de bare sige, er der ikke flere af dem? Dem kan vi sgu da godt tage, mand. Kom nu, mand. Vi behøver ikke engang gemme os. Jeg har været dårlig. Jeg ville stå ude til en eller anden feltøvelse, så kan jeg bare stå. Sergeant, jeg har tabt min håndgranate. Den er helt mudret. Må jeg få en ny? Nej. Jeg har også tabt splinten. Faktisk ved jeg ikke, jeg var til session på et tidspunkt, og der blev jeg fundet begrænset egnet. Det betyder, at jeg ikke skulle ind. Men så betyder samtidig også, at jeg fik et brev, hvor der stod, at jeg var en del af redningsberedskabets personelreserve. Det betyder, at den dag, at tingene koger over herhjemme, og alt system er brudt ned, så er det sådan nogen som mig, der skal ud og redde jer. Det synes jeg er fedt for det danske forsvar. Bare sige, hvad skal vi gøre, hvis det ikke koger over? Vi tager alt dem, vi ikke kan bruge. Har jeg tid nok, eller skal jeg til at lukke? Det betyder det bare at blive ved? Lidt. Det er også en sød måde at sige på. Jeg kunne også godt have blevet politimand. Men jeg synes bare ikke, at dansk politi er særlig godt. Jeg så forleden politi, han beskrev nogen, der havde udført meningsløst hærværk. Jeg har aldrig mødt nogen, der har lavet mening. Det er meget simpelthen at høre sådan, hvad fanden har du gang i? Jeg maler skolen. Det pynter. Ja, det er meget sødt. Der er fandme meget konfetti nu egentlig. Det er... Skal jeg forklare, hvorfor det er med konfetti? Ja. Det er bare fordi, jeg hørte engang en amerikansk musiker. Han sagde, at det kunne aldrig gå galt, hvis bare man havde lidt konfetti over. Og jeg tænkte, det er smukt sagt. Det vil jeg tage med ud og sprede budskabet. Og det plejer virkelig, folk er glade. Og til den første række. De rykker altid sådan lidt, jeg skal væk fra ham der. Det er ikke. Men det er fantastisk. Det er bare ikke alle steder, man kan slippe afsted med det. Vil du blive sur, hvis jeg kastede konfetti på dig? Det vil du ikke. Sidste gang jeg smed konfetti efter nogen, så blev de sure. Det er fandme ikke noget, man gør til en begravelse. Vi skal også finde en eller anden måde at slutte den her video for mit vedkommende. Hvad skal vi snakke om? Jo, det danske sprog. Det er altid et godt emne at snakke om. Men der sker jo ikke med det danske sprog, det bliver jo ødelagt, fordi vi begynder at tage alt muligt med. Altså alting, som der ikke giver nogen mening. Vi tager udtryk med fra udlandet. Og en gang der kunne man sige til folk, sådan, ved du noget om det? Nej, men jeg kan lige slå det op. Det gider man ikke mere. Nu siger man bare, jeg googler det. Det ødelægger sproget sådan, det er sådan, ja, Asger Reiter er jo en fantastisk skuespiller. Og du ved ikke, hvem han er? Du kan jo google det. Nej, du kan sgu da forklare mig det. Du ved jo tydeligvis godt, hvem han er. Og så der, jeg googlede, nej, det lyder ulækkert, ikke? Jeg googlede Asger Reiter den anden dag. Kan du godt lade være med det? Plus det er ubrugeligt, du kan ikke bruge det nogen steder. Du kan ikke gå op, hvis du skal til eksamen i gang, og så fremføre det en eller anden stor ting. Og så de siger, ja, det er jo meget fint, men hvordan kan du bevise det?
Du kan bare google det. Det var en fornøjelse at optage for. Tak skal I have.